Archimedes lov har man nu troet på i over 2000 år. Jeg vil nu undersøge ved hjælp af en af mine fysikvenner, om den nu i virkeligheden er så god, og om det faktisk passer, hvad det var, Archimedes sagde. Jeg befinder mig nu på EO Gymnasium, og jeg skal ind og snakke med Benne, som er en af dem, der har rigtig godt styr på fysikkens lov. Hej, velkommen til Fysikinstituttet her på EO Gymnasium. Kan du så prøve at forklare, hvad det er, Archimedes lov siger? Jo, den siger jo, at opdriften på en genstand nedsænket i en væske, det er den samme som tyngdekraften på den fortrængte væske. Okay. Og hvad betyder det så i praksis? Jamen det har jeg prøvet at lave med sådan en tegning her, for at gøre det så simpelt som muligt. Her har vi 3 forskellige terninger nedsænket i en væske. Vi kunne sige, det er vand, bare for at gøre det sådan lidt håndgribeligt. Og de har jo samme størrelse, de har altså samme volumen, men de har en forskellig masse, de har altså en forskellig densitet, hvilket vil sige, at den her, som er helt nede på bunden, den vejer for meget mere, end den, der flyder rundt heroppe. Det vil så sige, at fordi at den her flyder, det er fordi, den har en lavere densitet, end den væske, den flyder rundt i. Og grunden til, at den her synker, er fordi den har en højere densitet, end den væske, den flyder i. Hvis vi så ser på den her, der ligger i midten, den synker ikke helt til bunds, fordi den har den samme densitet som væsken. Så alt efter om en genstand flyder afhænger altså om, hvordan dens densitet er i forhold til væskens densitet. Det kan vi så se f.eks. ude i naturen, når vi kigger på verdenshavene, og vi har isblokke, der flyder rundt. De flyder jo fordi, at når vand det fryser til is, så har det en lavere densitet end væske på flydeform. Vand på flydeform. Det vil altså sige, at med den her, du så spørger dig selv, om du tror, at den her isblok, den vil få vandstanden til at stige, når den smelter. Men det vil den jo ikke, fordi at den er ikke større end den fortrængte væske. Så når den smelter, så vil den bare fylde det her rum op. Det vil sige, hvis du havde isterningen i noget glas, og du bare lod den ligge i noget tid, så vil vandstanden ikke stige, når isterningen smelter. Den vil forblive den samme, fordi at densiteten på den her isterning er den samme som den fortrængte væske. Vi ved nu, hvad Archimedes lov om opdrift går ud på. Vi vil nu prøve at se det i praksis. Med kunne jeg lige forklare jer, så har vi her for eksempel et stykke træ i noget vand, og vi kan se, at der er et godt stykke træ, der flyder ovenpå vandet. Og man kan sige, ligesom hun sagde før, at det her stykke, altså det der flyder over vand af træet, svarer til, at hvis du lader det sammen med det, der er under vandet, så vil det have samme densitet som vandet. Og så vil jeg nu lige have forklaret ved hjælp af mit eksempel. Det kan man også gå op med en form, som ser således ud, som også forklarer, hvorfor at for eksempel hvis iset i et vandglas det smelter, så stiger vandstanden ikke. Og det er altså fordi, at densiteten af en genstand gange volumen af den her genstand i væsken er det samme som densiteten af væsken gange med volumen af genstanden, som er under vand. Det er derfor, at vandstanden ikke stiger i et glas isvand, selvom isen smelter. Vi kan altså konkludere, at den kloge professor fra EO Gymnasiums hypotese var rigtig. Altså Archimedes lov om opdrift, den gælder stadig efter alle disse år.